Jes Bække, vi er gået ind i oprykningsspillet, og det startede simpelthen med en sejr herhjemme på 3-1 over Ringkøbing. Hvilken kamp ser du i dag? Jeg ser til at starte med en god kamp for vores side. Der er lige de første 5 minutter, hvor vi lige skal finde os selv. Derefter så kommer vi godt med, og mellemperioden af første halvleg, der spiller vi rigtig, rigtig flot og stresser dem og så videre. Så kommer vi på 2-0, og så får de selvfølgelig et uheldigt straffe. Vi svarer så igen ret hurtigt med straffe til os, og det gør, at vi kan gå til pausen med 3-1. Anden halvleg bliver så det, som man nogle gange kan frygte lidt, det der med, at man bliver lidt for nonchalant i den måde, man agerer inde på banen. Dermed mener jeg, at man tager lidt for mange berøringer og ikke beholder det flow, som var så godt i den periode i første halvleg. Det gør så bare, at det bliver sådan lidt en sommerkamp at kigge på. Det får vi så ændret lidt på i slutningen af halvlejen, eller i hvert fald drengene derinde. Der begynder vi at spille med lidt mere flow igen, og vi får også tilspillet sådan en hel del store chancer, som vi nok bør score på. Ser du en udvikling i forhold til, at du tog over som cheftræner? Ikke mere ser en udvikling. Det er jo altid lidt farligt at begynde at bedømme på, men jeg ser jo, at der er nogle andre ting i det, vi gør. Det skal de selvfølgelig også vende sig til. Fordi det er jo ikke noget, man bare laver om på en uge eller to. Men omvendt, så det er ikke ret meget, vi skal lave om. Det er faktisk det er små ting, og det er, at de får en anden tankegang på nogle af tingene. Og det stille og roligt går det den rigtige vej. Man skal heller ikke lave for meget om, heller ikke på noget, der virker. Og det virker jo meget godt, det vi havde gang i. Hvis vi lige skal prøve at kommentere på Man of the Match i dag, Esben Pedersen, som I genspiller en rigtig, rigtig, rigtig flot kamp. Og det gjorde han også i sidste uge mod HK. Hvad er det for en periode, han er inde i? Jamen det er jo svært at sige. Det er åbenbart, efter jeg kom til, så har han åbenbart blomstret op. Jeg ved ikke, hvad det skyldes. Ej, altså han spiller en rigtig flot kamp over i HK, og i dag der gør han jo, specielt første halvleg, var han jo fuldstændig afstanding. Han falder så også lidt ud i anden halvleg, ligesom resten af holdet gør. Altså at falde ud i det, det er så voldsomt sagt, og det er jo det problem som træner, der er, at man bliver hurtigt sådan lidt en fejlfinder. Nogle gange skal man også bare sige, jamen det er nogle gange det, der sker. Vi vil jo gerne have, i bund og grund vil vi jo gerne have, at drengene kan spille på 100% hele tiden, men sådan er det jo ikke i fodbold. Tak for det.